Handicapudvalget blev startet i 2010 på initiativ af Hans Møllegaard med henblik på at anvende golf som et element i genoptræningen af handicappede. Hans Møllegaard er selv handicappet efter en blodprop i hjernen og spiller derfor kun med højre arm, hvilket dog ikke hindrer ham i at spille på fuldt niveau med andre ikke-handicappede spillere. Det kan endvidere oplyses, at han i 2012 blev europamester i pargolf i B-rækken. Hver fredag fra kl. 14 til 16 afholdes der træningslektioner for handicappede med alle typer alvorlige handicap. I træningen indgår slagtræning på driving range med efterfølgende spil på mikrobanen eller par 3-banen. Handigolf består af SO Golf, Social Olympics for udviklingshæmmede og paragolf for blinde og fysisk handicappede. Jo. Man lægger under pres. Kom ned for langt ud. Flere af deltagerne, der er født højrehåndede, er på grund af deres handicap tvunget til at spille med venstre arm, men selv det kan lade sig gøre. Udvalget disponerer over 3 el-golf-scootere, der gør det muligt for selv de sværest handicappede at gennemføre træningen. Disse 3 golfscootere er erhvervet med støtte fra Nordea, Roskilde Kommune samt 2 private sponsorer. Ja, det gør den. Det skider rigtig. Den er rund. Ja. Er det for tidligt at gå? Ja, der melder lige komme væk. Ja, jeg rammer sgu ikke, eller?
så. Sådan der. Ja, yes. Så er det nemlig direkte. Så ikke sidste uge, hvor han også faktisk stod for langt på den her hul, og kom forbi den første på i hvert fald. Ja, de er ikke så hurtige, som de stod. Nej, det var lidt for hårdt. Så kan den ikke nå det. Så kan du tage den der. Det sociale er et vigtigt element i handicap, og derfor klarer man altid det sidste hul i hyggeligt samvær i klubbens restaurant.